Altså, du siger til mig, at du overhovedet ikke har forstået noget af det, jeg har sagt til dig på turen. Nej, jeg forstår veldig lidt der. Men du forstår godt, hvad jeg siger nu. Ja, jeg forstår, hvad du siger nu. Men det er jo ikke så konstigt. Det er jo veldig grøtigt. Det er lidt utydeligt måske, men det er jo samme sprogstamme. Nej, det fatter jeg ikke heller. Men jeg ved ikke, jeg har någonstans at barn i Danmark lærer sig at prata senere end andre. Okay. Det er inget fel på ert språk, men det er jævligt utydeligt. Nej, men det giver ingen mening. Jeg tror, jeg tager noget mere rødvind.